Her hos Bardram har vi udviklet et nyt produkt, som vi har døbt Hugin. Hugin er en billig måde at få online overvågning på eksisterende ventilationsanlæg, som dem, der står ude på rigtig mange kontorer. Online overvågning gør, at du kan se måleværdier, aflæse fejlkoder og rette i indstillinger på en computer eller på din telefon, hvor end du er. Du kan også koble flere anlæg sammen på samme platform. Men Hugin kan meget mere end det. For hvad betyder de der fejlkoder egentlig? Og hvilke indstillinger er de rigtige indstillinger? Det har vi opdaget, at der er mange, der har svært ved. Derfor tilbyder vi ikke bare, at du kan styre dit eget anlæg, men at vi tager del i styringen af det. Herfra kan vi justere, regulere og finde fejl, sådan at du ikke skal bruge tid på det. Dermed sparer du tid og penge. De fleste fejl vil vi kunne rette direkte fra vores kontor, og du vil aldrig opdage, at dit anlæg gik i fejl. Og de fejl, der kræver en fysisk udbedring, der kan vi enten hjælpe over telefonen, eller sende en servicetekniker, som på forhånd ved alt om dit anlæg, hvad fejlen var, og kan derfor tage de rigtige reservedele med første gang. Overvågning gør også, at vi kan tilbyde at skifte filtre, når der er behov, frem for i faste intervaller. Hvis du har et anlæg, der kører rigtig tit, vil vi skifte filteret oftere, hvilket sikrer en bedre drift og bedre indeklima. Modsat hvis du har et anlæg, der ikke kører så tit, kan vi forøge intervallet mellem skiftene, og dermed kan du spare penge. Skulle der opstå ubehag med ventilationen på kontoret, såsom det er koldt, når man møder ind om morgenen, eller det trækker, så har I med Hugin direkte telefonlinje på en, der ikke bare ved en masse om ventilation, men også kan justere jeres anlæg øjeblikkeligt. Dermed kan vi sikre, at I får det bedste indeklima hurtigst muligt. Det her er bare en kort introduktion til Hugin, for der åbner sig et hav af muligheder, når vi kan styre dit anlæg online. Så gå ind på vores hjemmeside eller ring til mig og få en snak om, hvad Hugin kan gøre for dig.